Velkommen alle sammen. Dejligt at se så mange gode mennesker samlet herovre. Og jeg vil bare sige velkommen inden Saturi Boost selv siger velkommen og går i gang. Og det er fint, så fortæller lige, hvordan resten af aftenen vil foregå. Og nu kommer folk også lidt indenfra. Jeg skal også sige ud fra Thomas i madvognen, at der er mere mad, hvis nogen skal have noget mad også. Og jeg er blevet ringet op af nogle forskellige, som er kommet susende herude nu, har fundet ud af, at vi har det her i aften. Så det er dejligt, og vi siger, at vi er jo en tiny festival, tiny music festival. Og vi går i forhandling her efter den her festival om at købe det orange telt fra Roskilde Festival. Og vi er næsten ved at skrive under. Så der ved jeg, at det orange telt det kommer næste år. Hvor mange har været i det orange telt? Ja, der er den del. Ja. Og Thomas, han vil filme i aften. Så det er fint, så der kan man vinke lidt over til ham. Så det er fint. Jamen, velkommen alle sammen. Og som sagt, så Hans Martin, han fortæller om playlisten og hvad de gør. Hej! Ja, playlisten, jeg ved ikke lige hvad det er. Men i hvert fald så vil jeg gerne lige starte med at sige, at den her Tiny Festival, den blev på en eller anden måde opfundet for cirka et års tid siden, sådan set ud på aftenen. Jeg tror, at det var Kim og Erik eller sådan noget, som blev enige om, at det var da en god idé. Og så er vi sådan kommet hertil nu. Det var da fedt. Og det var meningen, der skulle være to bands. Vi har lagt os i selen alle sammen også og havde et sæt hver. Og det vil sige, at vi må forlænge vores sæt en smule, det vi kan. Så det er det, vi gør. Og det er super fedt at se jer alle sammen. Ja. Og jeg tænkte, det her det bliver årets første havefest. Meningen, vi vil faktisk sådan gå ud til bålet og hente jer alle sammen med de her instrumenter nu, men det kan godt være, det ikke bliver nødvendigt, fordi at nu sidder jeg herinde. Og der, ja, når der bliver gang i den, så smider vi stolen ud og sådan noget. Ja. Så tak til Kim og tak til alle jer, der kommer, og nu skal vi bare hygge os sammen. Yeah.
sætter vognen under pres. Lige til morgenstund. Og I har sømmet helt i bund. Yeah.
selv, og der er mange, der er klar til at studere med dig, hvad vi har. Funk, fordi det er jo det, vi kan, eller opfundet, eller hvad det hedder. Fordi det er sådan noget med, når det hverken er det ene eller det andet, så er det lidt ligesom, ja, vi kan godt lide æsler, ikke? De er sådan lidt kiksede, og sådan lidt, ikke alligevel, og sådan lidt, de lugter lidt og sådan noget, men de er ligeglade. Altså, det, sådan, det er lidt, ja, sådan er det også med vores stil. Men hvad kan man lide, og det har vi skrevet en sang om, sådan, hvad man godt kan lide at lave. Ja, fordi man skal huske at gøre det, man godt kan lide. Man skal huske at gøre det, man godt kan lide. Tak. Og gøre meget af det. Er det ikke rigtigt? Jo! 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 Baby.
chili, tunge klasser af rips. Jeg kan godt lide mit værksted, tænger og stål, og dybler og tapninger, sætter sko på en sol. Hvis du spørger, hvornår har jeg det bedst, jeg siger med det samme, det når jeg fodrer mine fisk. Hvis du spørger, hvornår har jeg det bedst, jeg siger med det samme. Thank you.
Fedt, tak skal I have. Der er varmt herinde. Ja, der er ret varmt herinde. Jo, det gør vi. Ja, det, den er lige blevet lukket. Det er meget varmt. Det er bare åbent dernede, jeg tror. Fuld luft. Ja. Nu har vi lige, nu har vi inviteret Kim og Erik op og spille nogle horn på det her nummer. Vi har altid drømt at have horn. Det vi har, det er kazoo, men nu er vi opgraderet i aften. Men de har haft 4 minutter til at øve, så nu sætter vi os lige sammen og ser, hvad der sker. Så, ja. Ja, hvad sker der, når man får lidt for meget af det gode? La la la.
Hvor er det dejligt varmt. Det er godt, det er weekend med sådan en vække der, det giver sådan lige lidt lange også, eller hvad det hedder, sådan lidt. Bare lige. Bare lad det hænge løs, altså. Og det er ikke det. Men nu skal vi i sommerhus. Er det ikke rigtigt? Jo, det er ikke det. Sommerhus, det er så fedt at være i sommerhus. Det er sådan ligesom der. Ja, ikke? Så besluttede sig for, nu skal der ske noget andet. Nu gider vi ikke arbejde med, nu skal vi i sommerhus. Og så kommer man i sommerhus, så skal man arbejde med. Men altså, det er sådan der. Thank you.
Ja, så vil jeg lige komme med noget info her, fordi Oreo, det er jo efterhånden navn på en kiks, men det er altså bare fake, fordi Oreo, det betyder vidunderligt på græsk. Oreo, I kan godt høre det, ikke? Ja. Altså derfor er kiksen har snuppet det navn, men altså, jeg synes sommerhus, tror jeg, er det mest lille. Oreo. Ja. Yeah. Okay, hold til mere. Ja, vi har jo beat vores musik op i to, så nu kommer lige sidste nummer i den her omgang. Og så drikker vi lige en øl og tisser, eller hvad vi gør, og så kommer der noget mere. Og første nummer efter pausen, der er Krømmel. Det er Krømmels nummer, der røver ind, og der kan vi lige dele et nummer her, så det bliver rigtig fedt. Og så nu kommer der endnu et stykke Æsel Funk, og det her det er et nyt nummer, som vi prøver. Det er faktisk en uropførsel, er det ikke det? Uopførsel. Ja, fordi meget af det andet, det har vi sådan slanket og strammet op og lavet om på, og sådan haft på værksted og strømmet omkvædet og hist og sådan noget. Men det her, det er sprit nyt. Og det har fået den lækre titel, Snabelfedt og Jazz. Ja, og alt er jazz, som sagt. Når det er lunt, det er så godt med lidt lækkert, melodikremet sundt, så når holde en frugt, sætte tænderne i, fin aroma, det er smukt, og det er bare fordi, saftig og sød og så knasende sprød, lige at til at spise både spændt og blød, sådan jeg kan lide det både salt og sød. Som at kokkerere med smør og fløde, så er det oplagt at småse i Snabelfedt og Jazz. Ah ah, Snabelfedt og Jazz. Ah ah, Snabelfedt og Jazz. Ah ah, Snabelfedt og Jazz. Ah det er så godt, når det er fersk. Det er så godt med lidt lækkert. Melodikræm og sundt. Så når holde en frugt, sæt tænderne i. Fin aroma, det er smukt. Og det er bare fordi. Sat vi og sød og så knasende sprød. Lige er til at bide i som nybagt brød. Sådan jeg kan lide det både salt og sød. Som at kokkerere med smør og fløde, så er det oplagt at småse i Snabelfedt og Jazz. Ah ah, Snabelfedt og Jazz. Ah ah, Snabelfedt og Jazz. Ah ah, Snabelfedt og Jazz. Ah ah.
hedder, og hvem vi er og sådan noget. Og jeg tror, vi starter herovre, så Fred. Hvad hedder du? Jeg hedder Frederik. Hvad siger han? Han siger Frederik. Sådan noget.